I den her video, der skal vi se nærmere på den enterohepatiske cirkulation af gallesalte. Vi har, eller leveren har, en nyproduktion per dag af ca. 600 mg for at kompensere for det tab, som vi har i vores afføring. Så har vi, at vi har et lager af gallesalte på ca. 3 gram. Men lidt afhængig af, hvilken form for mad vi spiser, hvis vi nu spiser en relativt almindelig fedtindholdig mad, så har vi faktisk et behov per dag på mellem 15 og 35 gram gallesalte. Så det betyder jo, at vi behøver en enorm effektiv recirkulering og genoptag af gallesalte, hvis vores 3 gram skal genanvendes igen og igen og igen. Så hvis vi ser på det, så har vi 2 primære gallesalte, og det er kolsyre og keno. Det er oxykolsyre. Og så har I måske hørt om gallesyre og gallesalte. Og hvad er forskellen? Man kan sige, at en gallesalt er det, som der er konjugeret til enten glycin, det er jo et pænt sæt her, eller taurin, hvilket er det, der mestendels bliver produceret og frisat. Så har vi også, at der findes gallesyre, som der altså ikke er konjugeret. Men det er en mindre del. Når at vi så har et behov, altså når at vi har noget fed mad, som der behøves noget gallesalte for at kunne emulgeres og nedbrydes og optages, har vi, at gallesalte bliver frisat og kommer ud i duodenum. Og hvis vi lige skal se på, hvad vi har her for lige at genoptage, hvordan, eller genopfriske, hvordan det ser ud, så har vi jo ventrikel, hvor vi blandt andet har vores parietalceller, som der frisætter syre. Så har vi vores duodenum. Så har vi vores jejunum. Så har vi vores ileum. Og her skal vi i den her situation specielt komme i tanke om, eller huske, den terminelle ileum, eller den distale ileum, for det er der, vi har et stort optag. Det kommer vi tilbage til. Og så har vi kolon. Så, når at vi har, at vores gallesalte bliver frisat eller udsøndret ud i duodenum, bliver en lille bitte del langs hele tyndtarmen til gallesyre. Som der kan absorberes over vores tarmbarriere. Det her er en lille del, men det sker langs hele tarmen, eller tyndtarmen. Så har vi et her, har vi måske en lille del her til gallesyre, som der bliver absorberet. Så når vi kommer her til den distale del, så er der transportører, som der er i stand til effektivt at tage op vores konjugerede gallesalte. Og der skal vi have fat på 2 transportører. Vi skal have fat på en, der sidder på den apikale del. Og vi skal have fat på en, som der sidder på den basolaterale del. Så, hvad er det for en, som vi har, som der sidder her? Det er en, som der hedder apical sodium dependent bile acid transporter. Hvilket jo siger, at vi har også behov for at have noget natrium ude i vores lumen
for at vi kan få vores gallesalt transporteret. Så her på den anden side, der har vi så en transportør, som der hedder, hvad den hedder? Den hedder ost, som der er Organic Solute Transporter. Og det findes så en alfa og en beta. Men det er de to, som der sidder i den distale del af ilium, og er i stand til at tage størstedelen af vores gallesalte op. Og det betyder, at vi har gallesalte langs hele tyndtarmen, som der tages op effektivt for at komme tilbage og enten konjugeres, eller som der er, konjugeres og er i stand til direkte stort set at blive frisat. Så det er, hvad der sker med vores primære gallesalte. Så har vi jo, at der er måske ikke alt, der kommer og bliver taget op. Så nu har vi vores gallesalte her, som der møder her på vej ind i kolon, som der møder nogle bakterier, som der konverterer det her til vores sekundære gallesalte. Og hvad er vores sekundære gallesalte så? Jo, det er oxid, kosyre, syre og lito kosyre. De her er faktisk metabolitter, som der har en regulatorisk effekt på vores tarmbarriere. Men det skal vi ikke tale om lige nu. Nu skal vi bare tale om, at de her, de bliver så nogle af dem til gallesyre, som der går op og bliver en del af vores recirkulerende gallesalte. Så det er jo ret cool, at vi har de her meget effektive transportere, som der ligesom kan sikre, at vi har, hvad der svarer til næsten 100%, det er det jo ikke, det er cirka 95%, 95% genoptag og genbrug af vores gallesalte. Så det er altså ret cool. Og så kan man sige, jamen, for at sikre, at vi ikke ligesom skal genbruge og genbruge hele tiden, når der ikke er et behov, så har vi jo selvfølgelig, at vi har nogle hormoner, som der er i stand til at sikre, at vi får frisat gallesalte på det rigtige tidspunkt. Og der taler vi specifikt om den, eller det endokrine hormon, der hedder CCK. Når CCK bliver frisat, så går det ind og sikrer, at vi har en kontraktion og tømmer hele vores galleblære, så sandsynligvis via nogle enteriske reflekser og nogle vagale reflekser får vi også, at vi får en relaxation af sphincter 8. Og så skal vi huske, at CCK jo også via vores vagale reflekser og eventuelt enteriske reflekser også stimuleret enzymfrisætning fra vores arsen i pankreas. Så vi har ligesom, at når CCK bliver frisat, så får vi både et stimulering af vores gallefrisætning og vores pankreas frisætning, som der leder til, at vi har en effektiv nedbrydning og absorption af det mad, som vi har i tarmen.